skal jeg lige have en nøgle, fordi det har jeg aldrig fingerkræfter nok til. Godt sagt. Se hvor skarpt den også er. Hold da op, det er godt nok HD-kvalitet, ja? Mega. Den sidder godt fast. Kan man også se, hvordan salt bare stille og roligt er kommet ind i bilen. Er det der til lygten? Ja, det er faktisk det, der holder hele lygtehuset. Wow. Skal jeg bare lige trykke ud. Den er lidt besværlig herovre, fordi der er en lille... Det er nemmere med den anden side. Ja, okay. Det er rigtig, rigtig smart. Og så kan jeg faktisk vælge at tage hele den der af, ikke? Ja. Så kan man stå og behandle det, ligesom man har lyst. Vi skal lige have gjort noget klar herinde. Jeg kommer videre. Rundt på skidt fingre. Men sådan er det. Jeg finder mig lige modstanden imens. Helvede. Hvorfor skal det være sådan noget lort? Hvorfor helvede er det ikke for det her? Sæt det bare op. Det kunne jeg. Sådan. Dem her må du ikke røre ved. Jeg gør det ikke. Wow, den siger et eller andet. Ja. Det er den her. Jeg tror, det var fordi, at den justerede lygten. Hold kæft, når jeg kom derop med dig. Den sad lige fast. Sådan der. Wow. Det er så den der, vi lige skal have op. Så tager vi den her af først. Jeg ser, så tager vi den der af. Sådan der. Det er også blålyst. Hey, de er jo med til hinanden. Jamen de der, de her skulle have noget mere kraft. Nå, okay. Det er så det, jeg håber på er rigtigt. Det her det er jo en hel del nemmere end hvis man på traditionelle biler, der skal du stå og prøve at se om du kan få plads sidste her sådan noget. Det er rundt. Ja, okay. Så skal jeg bare have så man kan lede på plads igen. Det er ikke sådan, den skal. Nej, vi kører bare sådan. Sådan der. Og så tager vi den her igen. Så sætter vi den ned. Sådan der. Er det bare sådan, man gør? Ja. Shit, det var nemt. Det var den ene pære. Så tager vi lige den anden. Det håber jeg på kommer til at gå lidt nemmere. Det gik da meget hurtigt, så der. Kan godt gå hurtigt. Ja. Jamen, det var godt, det gik så hurtigt, for så kunne jeg ikke nok følge med. Det er godt nok. Det er lige før, jeg prøver lige at sætte tænden på, så ser vi, hvordan lyset er. Det er den ene side og på den anden side. Nå, forskel.
Det lyser ikke. Jo, nu lyser det. Der er ikke ret meget forskel. Det er egentlig ikke. Det ser ikke sådan ud. Så har jeg naturligvis taget de andre blå og sat i vandet. Ja, det er Ja. det er det koldt for foderen. Det er ikke noget. Mere på hænder. Ja, og vi har jo handsker med. Det skal jeg ikke kunne på, når jeg optager. Wow, det gik hurtigt. Ja. Det, der er nemt på den ene, er besværligt på den anden. Sådan er det jo. Det er okay. Nu skal du give mig den øverste pære. Du skal hive ned i bunden. Ikke sætte fingrene på. Altså hernede? Ja, du holder fat i... Du holder fat i... Ja, den hiver du bare op i. Der, fast der. Og hiver op. Ja, så sådan. Nice. Det her, det gik hurtigt. Nå. Sådan der. Så tager vi den her på, så siger vi, hvor står det top. Det gør vi der. Se. Sådan der. Det gik da ret hurtigt. Nå. Sådan. Indtil videre har det taget 8 minutter. Ja, det var den første, der tog længst tid. Ja. Jeg skal lige fingre. Er det batteriet, der sidder derinde? Nej, ja. Det bliver lidt mere rene. Kan jeg få lov til at vaske bukserne, når jeg kommer hjem? Vi slutter af med at se fælge.